Hej og velkommen til Spørg Kasper. Det her det er min 25.000 subs special. Og hvad hedder det? Det er ikke en udfordring eller noget, men det er, hvor jeg laver en giveaway. Og jeg ved godt, jeg har en i gang, men den bliver også ved med at køre. Jeg vil gerne undskylde, hvis lyden den går mok på nogle tidspunkt, men det er fordi Lynalland, som hjælper mig med alt det her, min storebror, men han har ikke lige fået det sat helt rigtigt op endnu. Men nu skal jeg vise jer, hvad det er. Jeg har allerede pakket den op, fordi jeg skulle se, hvad det var, der stod ikke noget navn på. Men lad mig vise jer, hvad det er, man kan vinde. Der er flere gevinster i en. Alt det her, det kommer fra en hjemmeside, der hedder phonesmart.dk, hvor man så kan, altså, ja, hvor man kan købe ting til mobiler og sådan noget. Jeg lægger selvfølgelig et link hernede, hvis I vil se dem og sådan noget. Men nu viser jeg lige alt det, man kan vinde. Og der kommer til, nu kan jeg ikke huske, hvor mange ting der er i, men der det kommer til at være, at du kan vinde en af tingene. Sådan, så der kommer til at være en del vinder. Det første, man kan vinde, det er sådan en her adapter. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Det er sådan en adapter her, så du kan have det lavet op med alt. Sådan en kan du vinde. Du kan også vinde en en til at lade op i din bil, så du kan lade op der. Jeg pakker dem lige ud fra det her, så jeg bedre kan se det. På det her papir her. Så kan du vinde igen til at lade din iPhone op med, som så lyser, når du har sat den i, tror jeg det er det. Så kan du vinde, så er der sådan nogle her almindelige nogle standard covers. Dem er der tre af, som der er tre, der kan vinde. Og så er der sådan en her, som du kan tage din iPhone med i. Og så kan du bruge den til at spille med, tror jeg, det. Det er det. Den kan man vinde. Og så til sidst, så kan man vinde sådan en her. Et anlæg. Så putter du bare iPhone ned i her, så kan du spille. Ja, det er så det, du kan vinde. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gevinster. Så skriv ned i kommentaret, jeg deltager. Og så kan du selvfølgelig skrive, hvad du gerne vil vinde, men det er ikke sikker på, at det er det, du vinder. Men bare skriv det for sjov skyld. Ja, så skriv jeg deltager, og så ned i kommentaren, det er det eneste, du skal gøre. Så kan du selvfølgelig abonnere, hvis du har lyst til det, men det behøver du ikke. Det bliver du ikke tvunget til at gøre. Husk at tjekke phonesmart.dk ned hernede. Og ja, det er dem, der ligesom har doneret det. Sponsoreret det, så at den kan være her. Så hej. Oh, nej.